Vi er nu nået til opgave 6 i eksamenssæt august 2013, mat C. Og i opgave 6, jamen, der får vi at vide, at en person A, for en person A viser nedenstående tabel udviklingen af vægten, når A har benyttet et bestemt slankemiddel i 4 uger. Vi kan se, at fra starten af, der vejer A 120 kg, og efter 4 uger er vægten faldet til 108 gram. Og vi får at vide, at udviklingen i A's vægt tilnærmelsesvis kan beskrives ved en model af formen y er lig b gange a i x'ene, hvor y er vægten i kilogram og x er antal uger efter, at man er begyndt at bruge slankemidlet. Og nu skal vi bestemme tallene a og b. Forskriften y er lig b gange a i x'ene, det er jo en eksponentiel funktion. Og så skal vi ind og finde a og b, og hvordan man gør det, når vi kender to punkter. Jamen er vi i formelsamlingen, der kan vi jo se, at a er lig med den x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1. Og hvis vi går op og kigger på tabellen igen, så er det her 0, det svarer til x1, 4 x2, 120 y1 og 108 y2. De her tal indsætter vi i formlen. Læg mærke til, at jeg har skrevet formlen op med bogstaver først, og så sætter jeg tallene ind og beregner det, at a er lig med 0,974 og en hel masse øvrige decimaler. Læg mærke til, at a er under 1, og det er jo også fordi, at funktionen er aftagende, vægten er aftaget, som tiden er gået. Havde a været større end 1, så havde vægten været voksende. Nu skal vi jo finde b, og b det kan man jo finde ved at isolere b heroppe, altså sige y divideret med a i x'ene. Men når vi kender x-værdien, eller når vi kender en x-værdi, der er 0, jamen så er y-værdien lig med b-værdien. Eller b er lig med y. Og det kan vi bare bruge. Det må vi godt. Og jeg beskriver, at der gælder, at b er lig med y, når x er lig 0, det vil sige, at b er 120. Og jeg kan skrive og konkludere til sidst, hvad a er og hvad b er. Og læg mærke til, at jeg har 4 decimaler med på a-værdien. Det er altid vigtigt at have rigeligt med decimaler på de her konstanter, for når vi skal regne videre med dem, kan vi risikere at få en stor afrundingsfejl, hvis vi ikke har nok decimaler med. Så i opgave B, der bliver der spurgt om, hvor mange uger skal der gå, før B's vægt er nede på 80 kilo. Og nu skal vi lige se, hvad der står om B. Der står, at for en anden person B er udviklingen i vægten givet ved y er lig med 89 gange 0,973 i x'ene. Det vil sige, at nu skal vi finde ud af, hvor mange uger der er gået. Det vil sige, at det er x-værdien, vi skal finde, når vi har fået en y, når vi kender en y-værdi på 80. Og vi kan selvfølgelig isolere x selv ud fra formlen, men i formelsamlingen står den her størrelse for x, den må vi godt bruge direkte, sætte direkte ind. Og vi skriver selvfølgelig først bogstavsudtrykket, så sætter vi tallene ind. Vi har en y-værdi, der er 80, en b-værdi, der er 89, og en fremskrivningsfaktor a, der er 0,973. Sætter vi det ind og regner på det her, så får vi, at x er lig med 3,894 og så videre. Og så skal vi lige konkludere, det vil sige, at der går næsten 4 uger, før vægten er nede på 80 kg. Jeg kunne selvfølgelig godt have skrevet 3,89 uger, men det er fint at afrunde på den her måde, som jeg har gjort her. Så kommer vi til spørgsmål C. Og i spørgsmål C, der får vi at vide, at producenten af slankemidlet oplyser, at det gennemsnitlige vægttab er 2,7% per uge. Og nu skal vi så sammenligne den her oplysning med de to personer, altså A og B, om det virkelig stemmer overens. Jamen et gennemsnitligt vægttab på 2,7%, det svarer til en fremskrivningsfaktor, som vi kalder A, når det er en eksponentiel funktion, som er lig med 1 minus procentændringen, og procentændringen er jo 0,027. Og det vil sige, at vi skal have en fremskrivningsfaktor på 0,974
7-3, hvis oplysningerne fra producenten er rigtige. Jamen, person B's forskrift, den var jo lige netop 0,973, så der passer den fint. Og spørgsmål A, eller person A, der har vi en fremskrivningsfaktor på 0,974, så det er jo også meget tæt på. Så vi kan konkludere, at producentens oplysninger passer rigtig fint til det, der er sket for person B og person A. Så kommer vi til sidste opgave, som igen er en statistikopgave. Vi har her et histogram for alder og nogle patienter, som har gået og er gennemgået en bestemt operation. Og vi har en tabel stående hernede, hvor hyppighederne ikke er udfyldt, som vi skal ind og udfylde her. Og det er altså at gå ind og aflæse, hvor høje de her søjler er, og så at sætte den her. Altså for mellem 10, med en alder på mellem 10 og 20 år, der går jeg ind og aflæser den til 5%, eller 5 af personer, så jeg skriver 5 her. For mellem 20 og 30 år, der går jeg ind og aflæser den til 11, og så videre, og så videre, ved alle de her intervaller. Nu har vi fået at vide, at der er 154 patienter, så vi kan jo lige tjekke, at vi har sat det rigtige ind, ved at lægge alle de her tal sammen, som står her, og de skulle gerne give 154, ellers har vi lavet en fejl. Men det passer i det her tilfælde. Det sidste spørgsmål, det er at bestemme middeltallet for aldersfordelingen af de her 154 patienter. Og at bestemme middeltallet for sådan en observation, det er jo grupperet data, fordi vi har inddelt dem i intervaller her. Jamen det er at sige hyppighed gange det midterste tal i intervallet, plus hyppigheden af det næste interval, gange med midtertallet i det her interval, osv. osv. Og så dividere med antallet af i det her tilfælde 154. Det har jeg skrevet op her, altså 5 gange 15 plus 11 gange 25 og så videre, divideret med 154. Og så får jeg altså et middeltal, der er 44,48. Så jeg skriver, at middeltallet er 44,5 år, da det var jo år, vi målte på. Det var en gennemgang af eksamenssæt august 2013 fra Mat C.